det vi er i gang med nu, det er noget, der er Reputation 360-produktet, vi skal ind med. Det er simpelthen en uddannelse og opdragelse i, hvordan virksomhederne kan behandle deres kunder bedre, kan behandle sælge produkter bedre, være bedre til kundeservice, bedre til support, bedre til at faktisk i det hele taget at få udviklet deres produkt til at være et bedre produkt osv. Til at når der så er noget i optakt, hvordan håndterer du så, hvordan kommunikerer du, hvordan skaber du et forlig osv. Mange virksomheder er jo nødt til desværre bevidst at tabe kampen ved diverse sager for at undgå. Mm. Og det er der, vi er nu.